Hej alle sammen, og velkommen til første episode af det, vi kalder Draft-duellen. Jeg sidder her i et Skype-opkald med Krause FIFA, som I nok også godt kender. Men vi skal introducere vores lille nye serie, som vi, Krause, mest af alt har fundet på. Jeps. Eller okay, det tager vi om det der. Jeg forventede, du sagde et eller andet efter det der. Hej alle sammen, og velkommen til den første episode af en ny serie, vi kalder Draft-duellen. Jeg sidder her sammen med Krause FIFA. Rikke, du vil sige hej. Hej med jer. Vi er klar til vores nye lille serie, der omhandler draft, og så en duel, som navnet sjovt nok antyder. Og der følger nogle regler med, som Krause lige vil forklare. Yes, så basically. Det, der kommer til at foregå, det er, at den her serie kommer til at vare 6 episoder i alt. De første 5 episoder, det bliver, hvor Opinji og jeg hver for sig spiller vores egen drafts, og den 6. episode bliver så en, hvad kan man sige, finale på serien, hvor Opinji og jeg spiller mod hinanden. Og hvilke hold vi skal bruge til at spille mod hinanden, det kommer til at blive besluttet af, de drafts, som vi spiller. Og selvfølgelig i drafts, jo bedre du klarer dig, jo bedre packs får du, det vil sige, jo større chance er der for, at du også får bedre spillere. De spillere, du får i packs, i din packs hver, altså ja, ved at åbne pack efter du har spillet en draft, dem må du sætte ind på et hold. Og det hold skal vi så bruge til at spille mod hinanden til allersidst i den 6. episode. Men det bliver ikke bare et hold, det bliver to hold i alt. Det vil sige, at man skal sætte, efter vi har optaget de 5 første draft episoder, så sætter vi to hold op. Vi spiller først en kamp med det ene hold, og så det bliver så på, ja, for eksempel min kanal. Og den anden kamp spiller så med det andet hold, som så bliver på Opinji's kanal. Ja, og i de her to kampe kan det selvfølgelig ske det, at man ender uafgjort, og det hele skal afgøres på en eller anden måde. Så vi har opsat reglen, der hedder udebanemål, som folk nok godt kender. Når vi spiller på min kanal, så er jeg på hjemmebane. Når vi spiller på Klaus' kanal, så er han sjovt nok på hjemmebane. Men i tilfælde af det hele ender, hvad ved jeg, 1-1, så kunne det jo selvfølgelig ende ud i, at den skulle afgøres på en eller anden måde. Og det gør vi bare, vi spiller Golden Goal, så den første person, der scorer et mål i den tredje kamp, som selvfølgelig bare kommer i forlængelse af den anden kamp i den anden video, han vinder så sjovt nok det hele. Så ja, vi bygger hold ud af vores draft, og vi prøver at se, hvor gode hold vi kan lave, og så spiller vi mod hinanden for at afgøre, hvem der er den bedste i den her draft-duel. Men for at gøre det bare lidt mere spændende, så bliver det ikke bare 5 episoder rent ud med bare ganske normale drafts. Der kommer lidt, hvad kan vi sige, draft challenges ind i det også. Den allerførste episode her, det bliver bare en ganske normal foot draft, hvor vi bare sørger for at få det bedste hold, vi kan. Altså bare bygge det bedste draft, vi kan, og bare spille ganske normalt. Foot draft, der er intet specielt over det overhovedet. Det er sådan set bare lige for at starte serien i gang, for der ikke bliver alt for mange, hvad kan man sige, nye ting, der kommer ind med det samme. Så vi ligesom bare får det, hvad kan man sige, bare får det kickstartet et eller andet sted. Men fremover, i de næste 4 episoder, der kommer af den her serie her, så bliver der, kommer til at være 4 forskellige challenges, som Opinji og jeg skal gennemføre. De 4 challenges, det er det lavest rated draft, vi har en blind foot draft challenge, det vil sige med bind for øjnene, vi har et terninget draft, og så har vi det ældste foot draft. De 4 challenges, I kender dem sikkert alle sammen fra, ja, alle de 4-16 videoer, der er blevet lavet med drafts, basically. Meget klassiske foot draft challenges, og det bliver ligesom for det første at gøre det lidt mere sjovere for jer at se, der bliver det sådan, hvad kan man sige, anderledes ved det, og det bliver altså en større udfordring, så det er ikke bare, man kan ikke bare forvente bare at vinde alle drafts, fordi hvis du skal lave et lavest rated draft, kan det for eksempel sagtens blive meget udfordrende. Så yes, de 4 challenges, som sagt, vi skal alle, eller begge to, igennem de 4 challenges, men det bliver ikke, vi kommer ikke som sådan til at klare dem på samme tid, det vil sige, inden hver episode, så trækker vi selv den af challengene, vi skal lave. Så for eksempel i næste episode, episode 2, så trækker jeg lavest rated draft, så laver jeg lavest rated draft, og så kan jeg ikke lave den mere resten af serien, så har jeg kun de 3 andre tilbage. Og i næste episode trækker Opinji for eksempel blind foot draft challenge, så laver han den challenge. Og ligesom med mig fremover kan han heller ikke lave den challenge, så skal han lave 3 af de andre challenges. Så yes, og lige en aller sidste regel, som vi bliver nødt til at fastslå, og det er en lidt kedelig, ærgerlig regel, og hvis det nogensinde kommer til at ende ud i det, bliver det lidt af en skam i hvert fald, men vi kan ikke rigtig gøre så meget ved det selvfølgelig, det er altså disconnects. Hvad sker der? Hvis man i semifinalen fører 2-1, og du bliver disconnected, er det ikke lidt unfair? Jo, det er rigtig, rigtig unfair. Problemet ved det er bare, at vi kan ikke rigtig
gør så meget ved det. Altså, hvad skal vi gøre ligesom? Så har han gået videre i finalen, og hvad har han så fået at pakke osv. Vi kan ikke rigtig lave noget helt fair system, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så i stedet for har vi bare valgt at gå med at sige, hvis du bliver disconnected, så får du lov til, sammen med de normale præmier, du får for at nå, hvor langt du ender nået i draften, så får du også en ekstra premium guldpakke. Det var den mest simple måde, vi kunne gøre det på, og igen, hvis det sker for os, at vi bliver disconnected, så er det meget, meget ærgerligt, men vi kan ikke gøre noget ved det. Så det var reglerne. Så nu det eneste, vi skal nå nu, det er at komme i gang. Jeg kan kun sige held og lykke til dig med at få bygget din hold, men ikke så meget held, at du får et vanvittigt hold, fordi det gider ikke noget. Jeg kan kun sige lige meget. Så tak for det. Hvad så allesammen? Velkommen til Krause i FIFA. Velkommen til endnu en ny serie på min kanal. Og ikke bare en hvilken som helst serie. Det er en serie, jeg faktisk har set frem til at lave i sygt lang tid. Og det er altså en serie med selveste Opinji. Som I kunne se på klippet først, sad vi lige i et hurtigt Skype-opkald, hvor vi lige gik igennem reglerne, forklarede, hvordan det hele fungerede osv. Så det skulle I alle sammen meget gerne nu være fuldstændig med på. Hvis der er noget, I er i tvivl om, så må I meget gerne stille nogle spørgsmål ned i kommentarfeltet, hvis der er noget, vi har glemt måske at sige, eller så videre, skal vi nok få svaret på det i hvert fald, men indtil videre, alt det, vi lige har fået at vide i Skype-opkaldet, skulle gerne være det hele, så det skulle gerne være til at forstå. Vi skal altså bare i gang med det allerførste draft, og det allerførste draft, det er altså en ganske normal foot draft. Det er bare for ligesom at starte tingene i gang, så går vi med ganske normal foot draft, så man lige ligesom kan komme ind i det, så det ikke bliver for indviklet allerede fra starten af selvfølgelig. Så andre challenges og så videre kommer i senere episoder, men lige første episode her bliver det ganske normal foot draft. Og vi kan altså se, det her det er faktisk den anden foot draft, jeg nogensinde har lavet i FIFA 17. Den eneste draft, jeg har lavet udover den her, det var den, jeg optog, som hedder min første draft, og det er min anden draft nogensinde, så... Ja, det bliver sjovt at prøve i hvert fald. Vi kan se, vores valg her er ikke ligefrem nogle af de fedeste valg, vi kan få. Jeg tror, vi går med en 4-4-2 balance, fordi jeg kan godt lide at have en lidt mere defensiv midtbane. Så lad os gøre det. Første spiller, vores kaptajn her, det er altså... Oh my god. En form af Aubameyang. Oh my god. Jeg bliver nødt til at tage ham her. På angriberpladsen, den anden angriberplads, der har... Okay, vi får lort. Faktisk ikke. Venstreback, kan vi tage med det samme? Vi får nogle gode La Liga-valg her. Men er det værd? Er det værd at tage Rodriguez eller Jordi Alba? Jeg er rigtig, rigtig tæt på at gøre det. Problemet er bare, at jeg vil så gerne have det her Bundesliga-hold med Aubameyang op foran os. Den er faktisk utrolig svær den her, fordi Rodriguez passer jo sådan set perfekt ind. Han har godt nok skygge på sig, hvilket jo giver ham 3 plus i hurtighed, så... Ja, ved I hvad? Jeg tager Rodriguez. Lad os håbe, at det giver på det. Lad os se, hvad vi får på højbakken her. Oh my god, endnu flere. Lad lige spillere, please. Ikke gør det her mod mig, EA. Det må vel bare blive det, Marcus. Videre til vores 2 centerbacks. Come on, EA. Giv os lidt andre valg. Hvorfor ikke nogen Bundesliga? Okay, nej, vi har simpelthen ikke nogen som helst derfra. Det her, det må vel... Okay, hvis det ikke bliver Bundesliga, så bliver det i hvert fald La Liga, så jeg tror, vi går med Savic her fra La Liga. Lad os prøve at tage kanterne her i stedet for højre midt. Får vi nogen fra Bundesliga langt om længe? Vi tager Viarinha selvfølgelig. Ikke rigtig andre valg alligevel, så lad os bare tage ham. Og den anden, CDM. Vi får Casemiro. Jeg tror faktisk, det bliver ham. Det må være Casemiro, vi tager, hvis det nu skulle blive fuld af liga, fordi Casemiro er en fantastisk spiller, så det er okay. Det er okay, faktisk. Og den sidste spiller inde på vores start 11 er en CB. Og vi får altså igen valget mellem en hel masse fantastiske... Tubak. Tubak er fra Bundesliga. Den havde jeg ikke tænkt over. Ham tager vi selvfølgelig ind på holdet. Fantastisk, men det er okay. Det hjælper da lidt på det i hvert fald. Lad os få taget bænken med det samme så. For mellem... Oh my god. Neymar. Oh my god. Stik mig den Neymar. Holy fuck, han skal herover. Oh my god. Endelig, vi får faktisk en fantastisk spiller. Et beholdet om det der. Okay. Der er måske lidt håb endnu. Oh my fucking god. Inform Robin. Get in my squad, please. Ja tak. Holy shit. Videre til udskifterne. Her, hvor vi får en midtbane spiller, eller hvad? Okay, det kan faktisk være, hvilken spiller vi får her. Vi får Geis, som er bedre end ham, vi har nu. Så jeg tror, det bliver ham.
Selvom min her, ja tak, masser af kemi også på grund af det link til Høvedes. Fantastisk. Lad os egentlig lige få taget en målmand også med det samme reservemålmand, så vi kan få noget, der bare er lidt bedre. Leno. Ja fucking tak. Get in. Smid ham ind på holdet. Ja tak. Så ja, yeah. Lige en sidste gode spiller. Lige en sidste lækkervisken til holdet. Nix. Okay, så nej. Vi får nok Kalou fra Bundesligaen, men igen... Han kan ikke rigtig slå Neymar holdet, lad os bare sige det sådan. Jeg tror bare, vi tager... Ja, vi kan lige bare tage ham alligevel. Hvorfor ikke? Og sidst, men ikke mindst, har vi altså den aller sidste spiller ind på holdet. Et eller andet godt i af. Nix. Ikke noget som helst. Går nok en højre midt fra... Ja, nej, ikke noget specielt. Vi tager bare... Kisten er faktisk fantastisk i det her spil her. Ja, vi tager bare ham, så har vi på bænken, hvis det er. Det her er altså det fuldendede hold. Selvfølgelig skal jeg lige have kigget lidt på at få noget højere kemi ind og så videre, så det vil jeg lige gøre med det samme. Well, okay, så jeg sidder og kigger lidt på det, og hvad jeg kan se af, så er der faktisk ikke rigtig nogen decideret måde at give det mega meget højere kemi på, fordi hvis du gør sådan her, så går det ned i kemi der, fordi Geis ikke får det, grønt link. Selvfølgelig kunne man smide smelter herover og give det 3 plus igen, men det gør bare ikke nogen forskel. Altså vi kan se, at vi er på 92 kemi lige nu. Okay, shit, det var ikke det mening. Vi er på 92 kemi med det hold der. Og så gør vi sådan her. Og så er vi på 92 også. Og Ricardo Rodriguez er en bedre venstreback end Smelser. Så vi skal bare tage ham ind. Og så tager vi lige en træner ind med det samme på holdet også. Noget, der giver det bedre, kan vi... Ja, ja. Vi kan tage en træner ind her også. Bare se... hvad der egentlig giver det bedste kemi, det der giver 88, 87, 87, 88 og 88. Ja, yeah. Så vi tager sådan set bare ham, og så kan vi altså se, at holdet bliver endet mindre end 172 rated. Fuck mig, det var rigtig skidt. Nå, fair nok, kunne det være, kunne være meget bedre, lad os sige det sådan. I'll take it i hvert fald. Og når jeg kigger over holdet, altså... Der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre for at få det til at være endnu bedre end det her, så jeg er okay tilfreds. Vi har en del gode spillere faktisk inde på holdet. Det eneste, det er sådan set bare lige kemien. Så ja, lad os egentlig bare komme direkte i gang med kampen. Alright, så... Oh my god, hvorfor gør I det her mod mig, Jay? What the fuck er det for et hold, jeg møder i første runde? Isco, Jordi Alba, Mangala, Umtiti, Messi... Ronaldo inform Lloris på mål. Oh my god, hvor uheldig kan man være at møde sådan hold i første runde. Oh my fucking god. Well, no, ja. Sikke en første episode, røve i første runde. Jeg glæder mig rigtig meget. Sådan, super, det bliver rigtig sjovt det her. Jeg glæder mig utrolig meget. Jeps, skide godt. Ja, det er super, jeps, ja. Jep, jeg går lige ud og skyder mig selv. Well, i det mindste har jeg en undskyldning for, hvis jeg røver ud nu. Skulle have været første gang i det der Casemiro, så havde den faktisk været der. I stedet er han igennem. Godt taget, Leno. Stærkt det der. Stærkt det der. Casemiro er igennem. Hvorfor er det Casemiro? Videre til Aubameyang. Hvorfor måtte jeg ikke styre Aubameyang? Oh my fucking god, EA. No way. Hvorfor måtte jeg ikke styre Aubameyang der? Så er det Ronaldo afsted. Please, Marcos. Jeg ved, du prøver dit bedste. Oh my god. Please. En eller anden. Kom ud til ham. En eller anden. Bare en eller anden. Ikke lad ham komme igennem. Fantastisk taget, Leno. En sidste chance lige en halvleg måske. Neymar har bolden. Trækker ind i banen. Ligger den af. Til Aubameyang. Gør det til 1-0 til os. Ja tak, Aubameyang. Fantastisk godt. Det er de to. Det er de to, vi skal komme fra, hvis der sker noget. Det er Neymar og Aubameyang. Vi kommer altså foran 1-0 der. Lidt heldigt måske, men ved I hvad? Det skal der også til. I'll take it. 1-0 til os. Alright, så noget jeg lige tænker, vi gør med det samme, det er at smide Bellerin over på venstrebakken, i stedet for Rodriguez, så vi har lidt mere pace derover til at fange Messi, fordi det kan godt volde os problemer. Heldigvis er det Marcus okay hurtigt over på den anden side, så det er det mindste hjulpet meget, meget, meget på det. Så lad os håbe, at Bellerin lige kan hjælpe os lidt. Så kører vi så. Så mangler vi så Bellerin. Med hjemme, når man er oppe i et angreb, jo, og ikke kan køre kontra, det er rigtigt. Åh, til gengæld så kommer han så lige tilbage og får stoppet Messi halvt. Og Messi fyrer bolden op på, lækkeren. Shit, mand. Op til Adriano.
hætter den videre til Aubameyang. Fantastisk lavet. Jeg ved ikke, hvad det der det var, men okay. Ah, det er godt spillet. Det er godt spillet. Tager han igennem. Og Leno, din fucking held. Åh, oh, come on. Please, han lægger sygt højt pres på lige nu, og det er utroligt godt spillet, det der. Fuck. Fortjent. Fortjent mål, må man sige. Øj, hvor har jeg været under pres her i anden halvleg her. Fuck. Det er noget lort, det der. Det er rigtig noget lort, det der, faktisk. Men fortjent mål. Aubameyang. Lige efter kickoff. Lige efter kickoff. Aubameyang. Er igennem. No way. No way. Vi scorer lige efter kickoff. Aubameyang. Dit base. Dit fucking base. Oh my god. Det er vildt. Det er vildt. Det er vildt. Casemiro. Casemiro er igennem. Afslut. Casemiro. What the fuck? Casemiro. More like Cristiano Ronaldo. Holy fuck mig. Et mål af Casemiro. Jeg tænkte, okay, fuck it. Vi fyrer bare til dem. Og så flyver den bare ind i sidenettet, i modsatte hjørne. Fuck mig et mål. Så, nu er det hat-tricket. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Hat-trick er in form of Aubameyang. I første kamp. To assister Neymar også. Ej, det der. Det var man enormt. Det er lækkert spillet. Iskoldt. Er Aubameyang ligger over til det kolde venstre ben. Og ja, potter den bare lige i mål. Gør han lige have en sidste chance med måske. Det skulle han ikke engang. Bliver fløjt af endnu? Ja tak. 4-1 til os i første kamp. Mod sådan et hold inden for Lloris. Og han havde Messi og Ronaldo og alt muligt. Altså, det draft. Det der draft han havde var et der kunne gå hele vejen. Og jeg må godt nok sige. FC på første halvleg er det meget ufortjent, fordi han spillede mig fuldstændig ud af banen, havde rigtig, rigtig mange afslutninger, men i anden halvleg, også faktisk også i starten af anden halvleg, havde han sindssygt mange chancer, men lige snart, at jeg scorede det der 2-1 mål med Aubameyang, så kom jeg bare utrolig hurtigt igen, og vandt kampen 4-1. Ja tak, vi videre til næste runde. Oh my god, please EA, please, kan vi ikke møde normale hold inform Ronaldo? Inform Ronaldo op foran. Så har han Varane i forsvaret, Kjellan Navas på mål, Daniel Alves på højre bak, inform Felipe Luis. Jeg ved godt, vi selv har Neymar, men stadigvæk, han har Neymar sammen med så mange gode spillere også. Ja, vi... Okay. Ja, igen. Vi kan vel kun overraske. Åh, sådan allerede igennem. Here we go. Og jeg kan bare ikke gøre noget. Jeg kan simpelthen ikke gøre noget. Det går sindssygt stærkt, fordi jeg dækker ham hele vejen med spilleren, og så kommer han igennem. Oh my god, det skal nok blive sjovt det her. Så er der en fin lade, Robben. Fin lade. Jeg har den stadigvæk. Ind til Robben med højrebenet. Kom igen. Jeg kan bare ikke få nogen bagse ud. Jeg og Mario ude på kanten. Rigtig godt indlæg. Og Lukaku kommer først på den, men Leno, han er simpelthen fantastisk. Casemiro. Hård indlægget. Adriano er godt nok derinde. Han rammer. Lægger en på hovedstød. Kom igen, Adriano. Sådan, godt lavet Neymar. Ned til Bellerin. Masser af pace, Bellerin. Hvem har vi indover? Vi har Aubameyang. Og Robben. Vi har den dog igen. Neymar. Lækkert lavet Neymar. Trækker ind i banen. No way. Kom igen. Det er godt spillet. Det er rigtig godt spillet desværre. Fuck. Guys. Kan du fange Neymar? Og han sweater den. Den lille fucking cunt. Oh my god, man. Så kommer han igen. Det er faktisk ufortjent. Det er det værste af det hele. Men man kan sgu ikke gøre noget, når man har Ronaldo oppe foran. Fuck sake. 2-0 til ham. Come on, Robben, please. Please, Robben. Det der, det er fantastisk lavet, Robben. Get in. Come on. Masser af tid nu. En halv time nu. Vi kan sagtens nå det. Kom så. Godt taklet, guys. Godt taklet.
så kan vi køre kontra Neymar. Åh, han er træt, han er rigtig træt Neymar. Kan godt lege lidt med Mangala stadigvæk. Neymar finder Robben. Nej. Sparker den i sidenettet. Oh, godt læst. Robben. Skyder på mål, Robben. Please. Det skal til at være nu, hvis der skal ske et eller andet i hvert fald. Så skal det kræve det også, at mine spillere kan finde ud af at aflevere bolden. Ordentligt. Det er ikke godt nok. Det er sidste chance nu. Det bliver det, vi får ikke flere chancer nu. Han skyder bare bolden væk. Fuck. Kan vi overhovedet nå en sidste chance? Kan vi nå en sidste chance, please? Jamen, det kan vi ikke. Fuck, så røg vi ud. Og det værste ved det hele, det er... Det er så ufortjent. Det er så ufortjent, at vi røg ud. Shit, man. Åh, hvor det irriterer mig. Det irriterer mig så meget, det nederlag her. Vi... Hvad siger de stats? Fair nok. Og det var et svært mål også til 2,5. Fuck. Det irriterer mig. Det irriterer mig rigtig, rigtig meget. Vi kan ikke gøre en skid ved det. Fair play til ham. I det mindste brugte han ikke glitchen. Da han gik ud, så... Okay, nej, det er stadig okay, fuck. Ah, dammit, jeg synes... Personligt, synes jeg, vi var det bedre hold i den kamp der. Han havde egentlig sådan to sådan rigtig frie chancer, han kom igennem selv, og det var de to, han scorede på. Så fair nok, vi kan se, vi er under pakkerne her. Vi får vores første spiller, vi kan sætte ind på holdet, er de tre her. Er der ikke endnu, man kan sende dem til... Okay, det kan man så ikke. Vi kan sende den på vores aktive trup med det samme. Vi har faktisk allerede med i klubben, men ja, ham her kan jo så bare sætte på transferlisten. Vi sætter først og fremmest Kal Diamant. Fuck. Åh, hvor det bare irriterer mig. Vi skulle virkelig have vundet den der kamp der med så meget endda, men fair nok. Vi får Rosales og Benassi også. Jeg sætter dem bare lige ind på holdet med det samme, og så går jeg videre til næste pakke. Næste pakke er en premium guldpakke. Lad os se, om vi imens kan få en rare spiller. Wow, ja, virkelig. Får engang en rare spiller. Tak for lort. Vi får Vercutre, Stendera og Durica. Oh my god. Det ser rigtig sort ud, ja. Og sidst, men ikke mindst, vores sidste point med guldpakke. Please, bare en rare spiller her, ja. Det er der, hvad vi får. Okay. Finch. It's only a game. Why do you have to be mad? Well. Det var nogle skraldpakker. Okay. Det skal lige være det sidste. Jeg ved godt, jeg sidder i en ny trøje lige nu. Det er sådan et weird what the fuck house. Hvad skete der lige der? Det var faktisk fordi, jeg sad og redigerede videoen. Og så kom jeg, så fandt jeg så ud af, fuck, jeg havde slet ikke optaget outroen til videoen. Så det gør jeg så lige her. Vi kan se holdet her. Jeg vil gerne lige hurtigt undskylde for, fordi jeg ved godt, jeg bliver så sur, når jeg taber i FIFA. Det ved I alle sammen godt og så videre. Ja, altså det der med, at jeg så bagefter gik ind og åbnede pakkerne og tænkte, okay, det mindste giver mig noget godt. Og så giver EA mig ikke en eneste rare spiller. Bare sådan, altså, for fuck's sake, man. Jeg blev bare rigtig, rigtig pissed. Det beklager jeg selvfølgelig. Det er ikke, fordi jeg skal sidde og være negativ i min video og sådan noget der. Jeg hader faktisk, når jeg er det. Men nogle gange, så bliver man bare virkelig, virkelig pissed. Og kan ikke rigtig holde det inde. Jeg skal nok prøve at gør det bedre til næste gang, hvis man kan sige det sådan i hvert fald. Men vi kan se holdet her. Vi mangler to spillere. Det er altså, hvad hedder det, vores CB Dudica, tror jeg han hedder. Og så er det Caldidium Venstrebakken fra Fenerbahce. Grunden til, at jeg ikke har de to ind på holdet her, er fordi den brugte jeg faktisk i min squadbuilding challenge her den anden dag. Så ja, altså ikke noget specielt over det egentlig. Det var bare, ja, I kan se holdet her i hvert fald indtil videre. Det er her, jeg samler på alle spillerne og kommer til at sætte dem ind. En efter en, når jeg får flere i pakkerne, og selvfølgelig, men vi kan se holdet her med selvfølgelig de to ekstra spillere, som altså lige nu går de for en del på grund af squadbuilding challengen, men lige snart de falder i pris, så går jeg bare ud og henter dem igen. Intet problem i det overhovedet. Men det blev altså det for episode 1 af Draft Duellen versus Upinji. En lidt lang episode, I know. Men det var fordi ligesom lige i starten, vi skulle bruge de der 5 minutter, over 5 minutter på at sidde og forklare reglerne, men jeg håber i hvert fald, at I forstår reglerne godt og grundigt. Hvis I ikke har noget i tvivl om, I skal følge jer velkommen til at skrive den i kommentaren. Jeg skal nok svare på det, hvis I har nogle spørgsmål om det i hvert fald. Hvis I ikke har set Upinji's episode endnu, så er den altså op på hans kanal lige nu. Der er en link til videoen i min beskrivelse. Gå ind,
Se videoen, hvis I ikke har set den nu. Smid et like, subscribe for mig selvfølgelig. Og så er der ikke rigtig andet at sige end at tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Næste episode kommer altså ud på søndag. Altså det, ja, som sagt, der bliver 6 episoder i alt. Og episoderne udkommer bare hver søndag. Hele tiden. Indtil at vi er færdige med serien selvfølgelig. Så ja, endnu en gang tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I er nyt videoen, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!